Så kommer de her dejlige, dejlige lændepunkter. Ej, hvor er de altså bare dejlige. Og så er de også rigtig fine, fordi de er meget naturlige, når man går sådan og trøster sin baby, eller man bare går og holder sin baby lidt, så er det meget naturligt egentlig at massere her. Så punkterne sidder omme på lænden. Cirka på linje der, hvor hofteskålen går. Sådan lige ved siden af rygsøjlen. Der sidder det første sæt punkter, kan man sige. Og så lige nedenunder, der sidder næste sæt punkter. Og igen her, lad være med at tænke alt for meget over placeringen, men simpelthen tænk over at få masseret det her område lige ved siden af rygsøjlen omkring på linje med hofteskålen. Det er så godt, når de døjer med forstoppelse eller nogle former for mavepine. Altså det giver meget hurtigt gevinst i blæen, kan man også sige. Virkelig, virkelig dejlige punkter.